står jeg med Benny Van 140 op. Det er altså en komplet udstyret fritidsbil på under 6 meter. Det vil sige, at man kører billigt over broen, for eksempel over Storebælt, og billigere at komme med færger. Der er nogle fordele ved, at de holder sig under 6 meter, og man kan let parkere i parkeringsbåsen, når man kommer omkring. Det er, når man ser, at håndværkerne kommer i, ikke de helt store på, den mellemstore varevogn. Jamen, det er sådan en her, de ligger og kører i. Dem her, den er så bare lige lidt lækre indvendig. Det, der gør det enkelt for dig som køber, det er, at man skal ikke til at begynde at tænke på, skulle jeg have taget det, skulle jeg have taget det, fordi alt udstyret er på den her bil. Det kan godt være, at der er noget udstyr, jeg synes, det har man ikke behov for. Lur mig. Det kan være, når man kommer ud og så siger, at det var nu alligevel lækkert, at vi fik det med. Men det kan I prøve at se. Jeg vil prøve at gennemgå noget af det udstyr, der er med som standard, og hvorfor jeg synes, det er en god idé. Vi kan starte med skydedøren. Det er ikke noget specielt. Der er mange biler, der har skydedøre. Det, der er lækkert, det er, at der er myggenet, som let lige kan rulle for og lukke helt af. Køkkenet, der kan du lige klappe den her klap op, og så har man noget ekstra køkkenbordsplads. Det er ikke ligesom derhjemme. Man skal pakke lidt mere spartansk, når man er i sådan en van her. Men det er for lækkert, at køkkenbordet er der, fordi det gør altså nogle større muligheder der. En anden ting, der er, det er det her trin til at køre ind og ud. Man trykker lige på en knap her, og så kører elektrisk trin ud, så man let kan træde ind i bilen. Hvis det ikke havde været her, så kunne man selvfølgelig leve med at have et trin til, at man kunne bære ud, men det er altså virkelig et højt trin, man skal træde op og ned på. Man kan let, som man kan se her, komme ind og ud af bilen, selvom du har det her bordplade, men meget, meget flot afsluttet og fint med nogle ekstra pladser herinde. Den har en meget, meget fin detalje med den bordplade, eller bordpladen inde i bilen, og jeg kan lige prøve at åbne den, eller tage den ud her. Sådan her. Prøv lige at forestille jer at sidde nede ved stranden og sige, nu kunne vi da godt tænke os lige at komme ud og sidde og hygge os lidt. Ja, klikker man på, og så har man bordet herude. Og bordet, hvis man vil, det kan man lige udvide. Nu skal jeg lige klikke det ordentligt på. Det er ikke så godt, når man ikke gør det ordentligt fra starten af. Sådan, lige vipper op sådan her. Så kan vi lige udvide bordet. Og så kan man jo sidde fire personer herude, hvis man har lyst til det. Markisen, der er et håndsving med. Den kører man ud. Ved at det er Thules markise, så er den rigtig, rigtig vindstabil. Så selvom det blæser, og man siger, at man tager fra bilen, man lige vil ud og cykle en tur, jamen, så behøver man altså ikke at køre markisen ind. Den skal nok blive siddende. Det er fint nok at have en masse udstyr på, men hvis kvaliteten ikke er der, så er det selvfølgelig lidt irriterende. Alt det udstyr, de har puttet på, og det gælder egentlig både solceller, markise, cykelholderen, som sidder her på, det er altså kvalitet. Markisen er fra Thule af, og det er cykelholderen også. Og ja, solcellerne de er på 140 watt, så det er ikke et eller andet 50 watt solceller. Der er masser af kapacitet. Det er dejligt også, den her trin, man kører ud, det er noget, der hedder Omnistep, og det er også fra Thule af. Altså virkelig, virkelig kvalitetsvare. God mulighed for, som sagt, at have cyklerne med ud i naturen. Det synes jeg er lækkert, men det kan være, at hvis man ikke er til det, jamen, så kan man pille cykelholderen af. Og husk, som sagt, skal man holde den under de 6 meter, så skal den af. Der er faktisk også skab modsat med USB-ladestik herinde i enden, så man sagtens kan få ladet sine telefoner. Jeg synes, soveafdelingen den er virkelig lækker, og der er masser af plads. Herinde har de fået lavet en rigtig stor garage, og det er jo der, man typisk skal have sine ekstra ting med. Og jeg ved godt, at der er egentlig rimelig spartansk med plads derinde under, men jeg er slet ikke i tvivl om, at man godt kan have al sin bagage med. Herinde kan der stå to gasflasker, så der er ikke noget problem med, at man lige løber tør, hvis man er på 14-dages tur, fordi køleskabet bruger næsten ingen gas, og det gør kogebluset heller, så meget mad laver man ikke. Det eneste, man skal sige, der virkelig, virkelig bruger noget gas, det var, hvis gassen den kørte på, eller varmen kørt på gas. Det gør den ikke. Den kører på diesel. Både varm vand og varme i den her bil, det er diesel. Og man kan sagtens campere ude, hvor det er mange minusgrader, fordi varmen her i, den fungerer bare virkelig optimalt. Standard fra fabrikken af, der sender de sådan en isoleringsmåtte med til forruden. Er man ude, når det er mega koldt, så er det lækkert her på. Er man ude, hvor det er rigtig, rigtig varmt, ligesom det er her i Spanien, hvor jeg står, jamen så kan man også puste de her isoleringsforruder på. Så man kender jo godt en bil, hvor varmt det kan blive, når solen den kommer ind for gennem forruden. Jamen det skal man ikke ud og investere i. Det er med fra starten af. Typisk, når man køber sådan en van, så sætter de den, altså i hvert fald når den skal være prisrigtig, jamen så sørger man for at putte en lille motor i, fordi jamen, det gør den jo billigere. Sådan er Benny Mar ikke.
140 heste, det kommer den med standard af. Og havde det typisk været andre fabrikater, nu skal jeg passe på at slå dem alle over en kamp, der er selvfølgelig nogen, der ikke gør det, jamen så lige putte en 120 heste i. Det der gør, det er, at når man kommer ud på motorvejen, og man skal op og køre bjergkørsel noget, den har altså nogle flere kræfter, så man kommer lettere omkring, og man kommer ikke i beknep, hvis man sidder og ligger i en overhaling, og man synes, man lige mangler de sidste kræfter. Det har den allerede fra starten af. Herinde i bilen, det gør det en ting anderledes, end hvad jeg har set mange andre vans. Her er der rigtig mange vans, der laver et skab, og det gør faktisk den kæmpe forskel, at de har fjernet det. Det der gør, det er, at når du skal sætte dig ned, kan I forestille mig, hvis jeg skulle sætte mig ned, at der var et skab her, jamen så skulle jeg sådan ned og ind og vende rundt, og så sidder man inde under sådan et skab. Her er der masser af luft omkring en. De har lavet nogle fine lommer og nogle ting til at sætte i, og det skab, hvis man har sat det op, og det kan I jo se på andre vans, hvis de har gjort det, jamen typisk så vil der ikke være ret meget plads, fordi det er ligesom sådan et, ja, et lille hak her. Det er der ikke noget problemer med her. Masser af luft omkring en, og det er jo et lille rum. Ved at den er kommet væk, jamen så føles rummet rigtig, rigtig stort. Hvis man gerne vil have lukket af herude foran, så er der nogen, der har med lidt forskellige gardiner, og der er mange løsninger på det. Her er det virkelig simple. Simpelthen de her Remi-rullegardiner hele vejen rundt. Over i siden her kan du også lukke af, så man skal ikke lave de store for at få lukket helt af rundt i det hele. Og sæderne, dem kan man jo bare dreje rundt, som man vil. Og der er ikke en masse, man skal justere. Der er masser af plads at dreje rundt på. Sædegruppen her i bilen, den er altså stor. Altså, der er virkelig noget bredt her imellem. Man kan sagtens sidde to personer uden at sådan skal presse sig sammen, hvis man skal sidde her. Og bordet, det kan man også se nogle gange, at de bliver meget, meget smalle. Det er ikke noget problem at sidde fire personer. Og skal man udvide, ligesom jeg viste der udenfor, jamen så kan man lige klikke bordpladen ud på den her måde. Og så er der spisepladser til fire personer. Standard i bilen har de her mørklægningsgardiner. Kør nedefra og myggenet ovenfra. Kør virkelig enkelt og let at køre frem og tilbage. Masser af LED-belysning hele vejen rundt op i taget. Også heroppe, hvor man lige kan simpelthen fuldt integreret op i taget. Gode skab og lækker kvalitet. Altså det er ikke sådan noget, jeg kan kalde det papagtigt, overhovedet ikke. Altså det er virkelig godt skruet sammen. Jeg er i hvert fald ikke nervøs for at komme ud på nogle meget ujævne veje og være bange for, at der er noget, der ryster fra hinanden. Det sker i hvert fald ikke her. Køkkenet, det er der altså rimelig god plads i, eller det er i hvert fald godt udnyttet. Prøv lige at se her. Der åbner jeg ned til gasblussen. Egentlig rimelig godt at komme til. Her har vi håndvasken, kold og varmt vand. Og så har vi de her store skuffer. En skuff her. En stor skuff her, man kan komme til. Og så er der faktisk også et skab hernede i bunden. Eller en skuff, man kan trække ud. Der er det mange gange træls, hvis det er den nederste. Det er sådan et skab, der falder ud. Fordi det er lidt svært at komme ned og få fundet tingene hernede. Det er lækkert, det hele det er på udtræk. Køleskabet er det helt store køleskab. Altså 140 liters køleskab. Masser af plads. Nederst hernede i køleskabet, der har vi sådan en drikkevandskøler. Det vil sige, at man kan have alt sit vand og alle sine grøntsager dernede. Hver gang man åbner, jeg bruger det tit til drikkevarer, fordi hver gang man åbner, så vælter, åbner sådan et standard køleskab her, så vælter kulden ud hernede. Der bliver kulden derinde, og uanset hvor varmt det er, og når man kører rundt, jamen så har man ikke problemer med, at køleskabet ikke køler. Den her, den har noget, der hedder ATS, det her køleskab. Det betyder, at når man sætter det på automatik, jamen lige så snart man starter bilen, så køler det på 12 volt. Lige så snart man slukker bilen, så køler den på gas. Lige så snart man sætter 220 volt til den, så kører den 220 volt. Det finder den selv ud af. Man skal ikke selv gå og huske på, åh, husker du nu at slå om eller noget som helst. Og den bruger, nu når den kører på gas, så bruger den jo ikke noget af strømmen, når man holder nogen steder. Og gassen, den kan på en typisk gasflaske, jamen du uden problemer, så kan du køre en uge, uden at man skal tænke på at få tømt den, for den bruger næsten til ingen gas. Badeværelset herude, der har vi altså en brusekabine. Den er ikke så stor. Der, hvis man går i, for eksempel den, der hedder 116'eren deromme, den anden vi har kigget på, der er der mere plads. Så det skal man jo lige prioritere, hvad det er, man synes. Herinde har vi vasken. Den kan man lige klappe ned. Og vil man bruges, og ikke har lyst til at stå herinde og bruges, for den kan godt gøre det, så kan man så tage bruseren udenfor. Og det er derfor, de har lavet den her. Man tænder og slukker for bruseren ved at trykke på den her. Og det er altså rimelig simpelt. Og så bare en tur ud af vinduet, og så kan man det. Herover har de lavet skab her. Der er lavet skab her. Og der er lavet lidt ekstra afsætningsplads herover.
Og vil man gerne have bruseren til at hænge ind, jamen så er der faktisk lavet en bruseholder herop. Og her kan man se, der er forhængen. Det kan man både hænge op, og man kan det, ja, tage det ned. Det er egentlig rimelig let lavet, så man kan klikke det op og ned, som man har lyst til. En lille lækker detalje, det var, at jeg snakkede om LED-belysning. Prøv at se, der er LED-belysning herop, og der er LED-belysning her. Der er altså masser af belysning rundt omkring i den. Det her, det er laderegulatoren til solcellerne, så man kan se, hvor meget de lader. Og herover. Der har vi styrepanelet til hele bilen til at tænde lys, og man kan se, hvad temperaturen er herinde. Tænd og sluk for vand. Men altså, man kan styre det hele og se, hvor meget strøm der er på bilens batteri, se, hvor meget vand der er i vandtanken. Og der ligger jo den her spildevandstank nede under, der samler det hele op. Her er Truma kombifyret, og der kan man sætte, hvor meget varm vand det skal sættes til. Bare enkelt at gøre. Og man kan gøre det og skrue op og ned for varmen. Oppe i taget fik jeg ikke lige nævnt. Prøv lige at se de lamper her. De sidder både her og henne i soveafdelingen. De er helt plant med loftet, og man kan bare let lige trykke på den her, og så tænder og slukker man. Det er igen pladsudnyttelse. Det har de virkelig været gode til.